Borgmesterstolen står tom her i Regada Kommunia, men hvem fortjener at få takstokken efter Herman Bertelsen? I aften blotlægger vi partiernes holdninger og tester politikerne, så du kan få svar på, hvem der fortjener din stemme, når der er kommunalvalg den 4. april. Velkommen til Krydsild fra Sisimiut. Og velkommen til det altid medlevende publikum i Sisimiut og til de håbefulde kandidater. Den kommende lille time, der skal vi igennem en række centrale emner for Regada Kommunia. Og vi starter i erhvervslivet. Der kommer flere og flere turister til Grønland. Men hvordan vil I sikre, at Regada Kommunia også får sin bid af kagen? Hvem har et bud på det? Malene Ingemann? Ja, Rønner. For det første, så er det meget vigtigt, at vi får rammebetingelserne på plads. Det har været en mangel i mange, mange år, og noget, som vi bliver nødt til at gøre langsigtet. Vi skal have vejen etableret til Kangerlussuaq. Vi skal sikre, at der er plads til dem, der kommer udefra, og at vi kan tilbyde det, vi lover. Så vi har et rigtig godt potentiale i Regada Kommunia. Vi har det største bagland i hele Grønland, så det skal vi selvfølgelig udnytte. Og vi kæmper for, at Kangerlussuaq skal overleve til det sidste, fordi det er fornuften, og der er stabilitet, og det er den rigtige lufthavn, og derfor vil vi ikke give op i Partinalera før sidste blodsdråbe, hvis man kan sige det. Ja. Rønner. Tak til Malene Ingemann, Partinalera. Frederik Olsen, Siumut. Jeg er helt enig med Malene omkring, at rammevilkårene for turismeudvikling skal styrkes. Det er også selvfølgelig spørgsmålet omkring infrastruktur. Jeg synes, vejen har været mange gange op. Det er vi selvfølgelig enige om, at det skal skabe en anden form for boost i Regada Kommunia. At vi kan tage konkurrence op med Ilulissat, det tror jeg på, at vi kan. Jeg tror på, at Kangerlussuaq har en fremtid. Jeg tror på, at Regada Kommunia har en fremtid med hensyn til turismen. Det vi også skal skabe, det er, at vi skal involvere lokale affædere, lokale iværksættere. Vi skal motivere, så flere kommer ind i turismen. Også på den måde, at bygderne også direkte kommer med i den udviklingstanke, der er. Jeg har et forslag også om, at vi skaber en eller anden form for et kysttrafik mellem vores bygder og byer kystlang, således at den infrastruktur også skabes for at skabe vækst i bygderne, også i byerne. Godt. Tak til det, Frederik Olsen. Siumut. Vi går videre til Sigurd K. Heilmann. Adasut. Ja, tak. Hvad angår turismeudvikling i Kangerlussuaq, det er nummer 2 i forhold til Ilulissat. Så den vej, den skal udvikles, og vi har Regada Kommunia masser af muligheder i hele Regada Kommunia, hvad angår lystfiskeri, hele ski og mange andre områder, vi kan udnytte sammen med vores borgere. Der er blevet stor interesse inden for, at man vil gerne starte turismeudvikling. Den skal vi bare støtte i kommunen. Hvad angår Kangerlussuaq og hvad angår den store vej, man snakker om, jeg håber, at partierne skal være samlet enige. Det nytter ikke noget med, at man skal være uenige under valgkampen. Jeg har selv hørt det. Den nye kommunalbestyrelse skal være enige, når man skulle udvikle en også erhvervsliv i gang, og ikke være uenige. Det håber jeg. Det er ikke min egne. Vi har ikke noget problem i Adasut. Vi har sagt ja til udvikling. Tak. Ja, godt. Karl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit stiller op til valget i kommunalbestyrelsen og bygdebestyrelsen for at fremme deltagelse fra befolkningen og tage medansvar for udviklingen. Det gælder både for turismeudvikling og for det øvrige erhvervsudvikling. Det er derfor det er vigtigt, at hele beslutningsprocessen er baseret på medejerskab af hele befolkningen i bygder og byer i Regada Kommunia. Og derfra kan man planlægge på fælles grundlag. Og derfra
kan man også sige, at vi kigger nærmere på lovgivningen omkring turisme i Grønland, fordi at man ikke støder sammen af forskellige interesser med hensyn til fanger og traditionelle brugere og turister, eller turister udefra, som overtager som firmaer udefra. Ja. Det er vigtigt, at man har medejerskab af hele projektet. Malene Ingemann, Bettina Larak. Ja, Rønner. Jeg har 2 ting. Den første er til Sivert K. Heilmann, for jeg tror, det var en, der var stukket til mig. Men dertil vil jeg gerne sige, at i Partinalarak, der står vi sammen. Vi står sammen på den måde, at Partinalarak i Maniitsoq og i Qaqortoq, det kan godt være, de mener, at vejen den måske ikke bør være en prioritet, som vi mener det. Men det, der er godt i Partinalarak, det er, at de støtter op om det, vi mener i Sisimiut og i Kangerlussuaq. Og det er meget mere, end hvad man kan sige om Atassut og Siumut. For når befolkningen er imod noget i Sisimiut, når befolkningen er imod noget i Sisimiut, så gør Atassut det, at de stemmer mod befolkningen i den by, som de ikke selv bor i. Det gør Siumut også. Har du et modsvar? Det er et splittelse. Jeg bare opleve under vores vælgermøde i Maniitsoq i Aula, at dine partifæller var så kraftigt imod den vej mod Qaqortoq. Godt, den stopper vi lige nu. Der er lagt op til en række forskellige ting, men det er vigtigt, at I står sammen. Bliver der lagt op til, at der er stadig lidt splid at fornemme her. Og vi går videre til, at lige nu ser det altså ud, som om der bliver bygget lufthavne i både Nuuk og Ilulissat. Det er i hvert fald det, der er besluttet, og det kommer til at mindske Kangerlussuaqs betydning. Hvad er jeres plan for at finde nye løsninger for turismen her i kommunen? Frederik Olsen, Siumut. Alle partier er enige om, at vi skal vækste. Vi skal udvikle turismen. Og det er, hvad den ene har sagt, hvad andens kone har sagt, det er jeg ligeglad med. Vi skal fremad. Men hvordan skal det lykkes? Det vi skal gøre, det er, at vi skal afklare kommunens mulige rolle i byggeri eller involvering i rammevilkårene i turismeudvikling. Om det er kommunen, der skal finansiere hele vejen til Kangerlussuaq, det må vi også afklare. Der er mange ting, vi skal afklare, også med hensyn til involvering af befolkningen i Kangerlussuaq. Vi var derinde, og de siger, de er for meget tilskuere til den udvikling, der er omkring dem. Det vi skal gøre, det er, at vi må intensivere den uddannelse og de kurser og i iværksætteri, således at flere kommer med. Jeg tror på, at vi bliver lige så store som Ilulissat, når vi har udviklet turismen her i Qaqortoq. Carl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Vi er ikke bekymret for, at Kangerlussuaq eksisterer fortsat. Det er et lufthavn, som er den 20. bedste stabile i hele verden. Og de kan danne trafik på. Og foruden det, der skal vi sikre, at der både er trafik- og transportmuligheder over hele Qaqortoq, således at skibstrafik og transport af produkter bliver udviklet sådan, at der ikke er nogen hindringer på det område. Ja. Men især med hensyn til bygder i. Altså noget, det er jo noget af det, der koster penge, og jeg fornemmede, at der var lidt modstrid mellem dig og Bettina Larak i forhold til, at Malene Ingemann nævner, at det er vigtigt at åbne op for udenlandske investorer og skabe faste. Det var forkert forstået. Okay. Men lokale initiativer skal være baseret på befolkningens medejerskab. Ja. Og derfor kan men hvordan må du så skaffe penge til, at der kan komme rundt mellem bygder? Samarbejde med disse udenlandske interesser. Ja. Malene Ingemann, Bettina Larak. Ja, Rønner. Det er meget vigtigt, at vi arbejder som en ligeværdig kommune, uanset hvor vi kommer fra. Erhvervsudviklingsudvalgsråd, det er noget, som Partinalarak har arbejdet for de sidste 4 år. Vi vil gerne have, at bygderne, Adamik,
Nabasok og Gangermiut i Tisler og Sarfangor, at de får nedsat et råd og selv får sat deres dagsorden på erhvervsområdet. Når de selv får lov til at bestemme og vurdere, hvad det er for nogle behov, de har, så skal vi støtte op omkring det fra kommunal plan, så vi får en sund udvikling, hvor folk er med der, hvor de bor, uanset hvor i kommunen de befinder sig. Hvordan kan I støtte op om det? Hvad kan I gøre? Vi kan blandt andet støtte dem med økonomi i forhold til udvikling af det, de står og mangler. Gangermiut, Adamik og Nabasok mangler alle udstyr i forhold til deres fiskeindustri. Vi bliver nødt til at sikre det. Derudover så er det meget, meget vigtigt for Partinalrak, at at borgerne bliver medejere i Royal Greenlands fabrikker i Adamik, i Nabasok, i Gangermiut. Vi kommer lidt langt omkring nu. Ja. Sjurt K. Halman, i forhold til, hvad vil I gøre for at sikre, at turismevæksten den fortsætter, selvom der måske bliver bygget lufthavne andre steder, som tager lidt af strømmen til Kangerlussuaq? Kangerlussuaq, den skal vi bevare. Jeg har som tidligere erhvervsminister åbnet for... Men man kan jo godt bevare den, men hvis der bygges de andre steder, så kommer der måske flere mennesker der og færre til Kangerlussuaq. Kommunen har sagt ja, hvis det skal siges noget andet, så er vi bare til at tage ansvar. Og det er selvfølgelig meget vigtigt for, at hvad angår investorer udefra, vi skal hente investorer udefra. Kommunen kan ikke alene, vi skal som politikere bane vejen for at åbne de muligheder. Hvordan gør man det? Hvordan vil I Atassut åbne op for udenlandske investorer? Vi er meget, meget dygtige til at snakke med investorer udefra. De for eksempel med Alkur, for eksempel med inden for turisme og mange andre, hvor det kan starte i erhvervslivet. Det skal komme i vækst. Hvad kan I tilbyde til udenlandske investorer, der så gør det attraktivt, udover en god snak selvfølgelig, men hvad kan du rent komme med, som de gerne vil have? Du kender jo Atassut politik efterhånden, at vi har jo drøftet så mange gange i Inatsisartut, at vi skal bane vejen, vi skal dygtige til at bane vejen med at åbne investorer udefra, ellers så går det galt. Ja, Frederik Olsen, Siumut. Der er alle interessenter, der er interesseret i at investere i, når Kangerlussuaq-vejen bliver etableret. Det er for eksempel islandske operatører, de er i Iceland og andre turismeselskaber, som ønsker at komme mere ind i Grønland. Og Kangerlussuaq er essentielt for hele Grønland. Det er det punkt, hvor man er nærmest indlandsisen. Det er der, hvor man har naturen. Det er der, hvor der er isfri. Det største isfri areal, ligesom så stort som Sjælland. Og der er mange muligheder for outfitteri og turisme og jagt og fiskeri og andre turistprodukter. Malene Ingemann, Partinalrak. Ja, Rønner. Jeg vil gerne sige, at jeg er glad for at høre, at det lyder som om, vi er oppe på at have vejen til Kangerlussuaq op som første prioritet. Fordi det er vigtigt, så vi kan komme videre. Vi skal have skabt turismegrundlag, og vi skal have givet rammebetingelserne til iværksættere. Men indtil videre, så skal der bygges et ATV-spor, der er vedtaget. Der skal bygges en vej, hvis det står til Partinalrak fra første. Vi kan ikke begynde at... Man skal ikke bygge ATV-sporet, før I skal til at bygge vejen, for at tjekke ud, hvad det er. Nej, vi skal have vejen, og det skal vi, fordi vi skal ikke bygge ting 2 gange. Vi skal prøve at gøre det så billigt som overhovedet muligt, og det kan godt være, at det koster penge. Vi skal ud og låne de penge, og så skal det være en vej, som Sisimiut ejer. Men vi skal ud og have det planlagt. Vi har meget gerne vil ansætte en, der kunne få projektet op i gear. Det håber jeg, at Atassut og Siumut. Men det er jo mange penge. Er det 200 millioner, det er anslået, det skulle koste at bygge vejen til Kangerlussuaq? Muligvis. Men en vej skal betale sig selv fuldstændig, som en jollefisker investerer i en fiskebåd. Der skal fiskeskibet efterfølgende også betale sig selv hjem. Det er sådan forretninger hænger sammen, og Rødgrød Kommune er også en forretning. Men den skal jo bygges i første omgang, så der skal man i hvert fald have alle de penge. Godt, men lige nu er der en udvikling, hvor at der kommer flere turister, og det er jo meget fint, men hvis man skal have noget rigtigt ud af det, så er det jo også vigtigt, at der laves mere iværksætteri. Og hvad vil I gøre for ligesom at styrke iværksætterånden og skabe flere iværksættere her i Rødgrød Kommune?
Karl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Iværksættervirksomhed er en del af det, man også kan kalde selskabskonstruktioner. Vi har i Grønland nogle dårlige eksempler på selskabskonstruktioner, som går for lidt. Men det mulige selskabskonstruktion i den slags er, at kommunen deltager i begyndelsen, indtil de er i stand til at klare sig selv. Og med hensyn til forsyning af deres egne grejer og andre muligheder. Så jeg tror, det er et vigtigt udgangspunkt, at man har bestemt form for selskabskonstruktioner, fordi når de er aktieselskaber, så kan andre ikke blande sig i det. Nej. Så staten skal være medejer, altså dagsordenen fra man skal være med til at starte dem op og hjælpe dem i starten. Ja. Tak for det, Karl Christian Olsen. Sivert K. Heilmann, Adasut, hvad er jeres tanker for at hjælpe små iværksættere, der kan starte en lille biks med at tage ud med en snescooter, eller lave nogle andre ting, der kan gøre det interessant at komme her, så man kan tjene nogle penge på turisterne? Jamen, når man åbner som kommunalpolitiker og landspolitiker for Banevejen, små iværksættere, de betyder meget for byen og bygderne. Vi kan ikke kun tænke på fisk. Det skal også starte inden for landområdet. Vi har råstof, vi har rubiner. Hvorfor kan vi ikke stå sammen? Hvorfor skal vi kun hente ud fra alle de der investorer udefra? Selvom jeg siger, at vi skal hente investorer udefra, men vi skal også være med til at starte fra starten af. Ja, hvordan får man flere til at starte noget fra starten? Man skal jo holde møder med iværksfolk, og så planlægge og være med til på vegne af kommunen. Vi skal være meget dygtigere til at Banevejen, det handler om. Godt. Malene Ingemann, Partinalrak. Ja, Rønner. Det, der er meget vigtigt for Partinalrak, det er at splitte Arctic Circle Business op. Det etablerede erhvervsliv er ikke de bedste til at vejlede nye iværksættere, fordi det er potentielle konkurrenter. Derfor er det meget, meget vigtigt for Partinalrak at få splittet den del op, så det bliver uvildige konsulenter, der bliver sat på den sag. Derudover så skal vi have turismen connectet sammen med en konsulent, så vi har et sted, hvor turisterne kan henvende sig, når de gerne vil besøge Rigrada Kommune. Ja. Det er en stor mangel, fordi turisterne de ved ikke, hvor de finder de ting, som de gerne vil opleve. Så vi skal have en større koordination. Ja. Godt, det bliver sidste ord, for det er, fordi vi skal videre nu til socialområdet. Udsatte børn bliver sendt hjem til de familier, der har svigtet dem, uden at kommunen aner, om forholdene er blevet bedre. Sagsbehandlingen er klart utilfredsstillende. Der mangler ledelse, og den faglige kunde er slet ikke god nok. Dommen var hård, da selvstyrets tilsynsenhed den var forbi. Hvordan vil I sikre, at der bliver rettet op på det her socialområde, som særligt på børne- og ungeområdet ser ud til at sejle? Frederik Olsen, Siumut. Vi arbejder for, at vi skal tilpasse og styrke den sociale forvaltning. Vi skal sætte flere ressourcer ind i for at forbedre vores arbejde med hensyn til de udsatte børn, forældre, der ikke fungerer, og folk, der står udenfor. Det vi ønsker, det er, at vi også benytter os de styrker, som man i Tokras har. Vi har for et samarbejde mellem byerne og for lille. Der er flere kompetencer begge steder, som kan koordineres, således at vi får styrket ud af det. Det er jeg også åben overfor, at vi er også åbne for, at vi skal tiltrække flere socialrådgivere og andre specialister inden for. Men flere penge til området, det er det, som I første omgang vil love? Det vi skal love, det er, at vi følger lovgivningen. Og vi følger lovgivningen med hensyn til de opgaver, som en kommune skal udføre omkring det sociale arbejder. Det er, at vi laver handleplaner for alle klienter. Således også, at de har mulighed for at se, hvordan. Men det er jo klart, at man skal følge lovgivningen.
det virker som et lavt mål. Men hvordan kan det være, at man ikke har fulgt lovgivningen indtil nu og levet op til de her basale ting, man skal? Altså det vi er ude for nu, det er brandslukninger mange gange nu. Det er på baggrund af, at vi har for få ressourcer i den sociale forvaltning. Det er derfor, vi skal styrke det. Og jeg tror på også, at vi skal se på hele organisationen omkring den sociale forvaltning, fordi vi skal have en eller anden form for tiltrækningskraft af udefrakommende medarbejdere. Ja, tak. Karl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Den forhenværende, nu snart forhenværende kommunalbestyrelse har ikke haft på dagsordenen sociale område som indsatsområde. Jeg vil gerne invitere de andre partier, at vi i den nye kommunalbestyrelse skal have sociale områder som et særligt indsatsområde, således at vi kortlægger de problemstillinger, som vi har været udsat for som problemer for hele kommunen. Og det har jeg fået fra tilsynet også, at der er noget galt, som vi bør. Og på de områder, så må vi så også medtage handicapområdet med, således at de vilkår, der gælder for handicapområdet, også bliver forbedret. Ikke bare med hensyn til det daglige arbejde, men også deres skolegang. Ja, Malene Ingemann, Bettina Larak. Ja, Rønner. Det er i hvert fald vigtigt i forhold til socialområdet, at vi laver en flerstrenget socialpolitik. Hvis vi skal komme fremad, så må vi ind og kigge på, hvad kan vi gøre bredt i samfundet. Vi skal have terapeuter, og vi skal have misbrugsbehandlere. Vi skal lave en forebyggende politik. Vi skal lave en indsats i folkeskolerne. Vi skal ud på institutioner, og vi skal have behandlere på videregående uddannelser. Den øvrige befolkning, alle skal have en let adgang til at kunne komme i terapi eller kunne komme i misbrugsbehandling. Det tager 4 år at uddanne psykoterapeuter, så derfor så kræver det, at man kommer i gang så hurtigt som muligt. Og vi er meget, meget enige i, at det er vigtigt, at det er noget, der bliver taget op, for det er et svigt, der har været i kommunen, i den ledelse, der har været indtil nu. Så vi må få gjort noget ved det, og jeg havde under sidste valgkamp det som et kæmpe emne, og jeg synes, det er dejligt at høre, at vi nu ser det fra alle partier og oplever, at det er så vigtigt at få bearbejdet det, der ligger i rygsækken hos alle. Men du har jo også selv siddet her de sidste 4 år. Hvordan har du det, når du læser den her tilsynsrapport? Jeg kan se, at det jo sejler med dokumenteringen, når man ikke fylder op på sager, og at kommunen jo decideret sender børn hjem til familier, hvor de ikke aner, om de er klar til at tage vare på deres børn igen. Ja, det gør ondt, fordi jeg synes virkelig, og der har været et rigtig godt pilotprojekt, hvor man havde ansat en psykoterapeut på en skole i Manitou. Man tog en lærerstilling væk, og tilbage kom 4 lærere tilbage, som ellers var sygefravær. En 8. klasse, som ellers har et normalt meget højt fravær, de kom helt ned og lå på under 1%, fordi det var så attraktivt at gå i skole. Og det pilotprojekt blev stoppet fra kommunens side. Det er jo fuldstændig vanvittigt, når det er så gode resultater, det viser. Men en stor del af problemet er jo også, at de helt simple ting med økonomistyring inden for socialområdet, med at lave dokumentation, så man rent faktisk ved, hvad der sker, at det er der fejler. Hvordan vil I sikre, at der kommer styr på det her ABC inden for området? Det er der, vi starter, ikke? Ja, det er meget vigtigt fra Bettina Larak, at en indsats inden for folkeskolen, for eksempel som en psykoterapeut, der bliver ansat, der skal folkeskolen være et frirum. Hvis man kommer ind under alvorlige sager, så skal der ind og lave registrering, som det plejer. Men folkeskolen skal også være et frirum, hvor en elev kan komme og sige, jeg har ondt i mit liv, og se, om en let terapi kan hjælpe. Men det er vigtigt, at vi får gang i nogle tiltag, så vi løfter bredt. Der er masser af penge i socialområdet, men pengene skal bare bruges rigtigt. Og psykoterapeutområdet, det er et sted, hvor det er gratis. Tak for det. Sigurd K. Heilmann, Ataqatigiit. Ja, tak. I 2016, der har vi brugt inden for socialområdet 230 millioner i alt. Men mennesket er ikke skabt til sociale forhold. Men mennesket er i centrum i sociale anliggender. Desværre er stort administrativt efterslæb, hvor omkostninger bliver ved med at stige. Omsorgssvigt
og misbrug og børn fylder mig. Forebyggelsesarbejdet, det skal ikke mindskes. Nej. Jeg har i mange år som politiker oplevet gang på gang, også hvad angår misbrug af børn, også som politimand. Jeg har selv set mange af dem. De starter allerede fra i 70'erne. De bliver ikke bedre, det bliver værre. Nu er det alkohol, nu er det euforiserende stoffer. Vi har et stort problem, så vi skal jo forstærke vores sociale forhold. Ja, men nu så vi for eksempel i den her rapport, at der blev peget på Adamik, hvor der har været de her forfærdelige overgreb, og der er ikke fulgt op ordentligt på det. De har ikke fået den hjælp, de skal have, fremgår det. Du har jo siddet med i mange år. Hvordan har du det med, at du kan se, at de igennem så mange år har man ikke taget sig af en gruppe, som har været så udsatte, som de har været? Jeg var politimand til dengang, og mange år efter, så hørte vi, at det bliver større, så fortæller de overfor, at det har været misbrugt. Det er bare ærgerligt. Så noget ting, vi skal ikke overse, om vi er politifolk eller kommunalvalg, altså eller politikerne. Så vi skal hjælpe hinanden. Ja, Frederik Olsen, hvordan ser I, at der kan komme styr på det her område, så udsatte børn og andre mennesker, de ikke skal gå alene uden den hjælp, de har brug for? Pengene er der jo tilsyneladende, kan jeg jo. Jo, det vi skal skabe, det er en eller anden form for optimisme blandt mange folk. De folk, som føler sig uden for systemet, det er dem, vi skal bearbejde. Der er for mange folk, som er tabt bag en vogn, kan man sige. Det er kommunalbestyrelsens opgave at fortælle alle folk, at der er brug for alle. Også med hensyn til de forvaltninger og det politiske arbejde og det præventive arbejde. Det skal styrkes hele vejen igennem. Det er godt, at Kim Kielsen sagt, det er børnenes år, også i år. Men det skal også udmøntes i kommunal regi, således at vi samarbejder for at hjælpe de børn, der er tabt bag en vogn. Ja, Carl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. De foreslåede indsatsområde bør ikke være en fortsættelse af centralstyret. Vi er nødt til at etablere lokale råd i bygder og byer, således at de også er med til at afsløre om nødvendigt de sociale problemer. Men der er jo allerede en masse tiltag sat i værk. De fungerer bare ikke ret godt, fordi at de ikke bliver udført rigtigt, fremgår af rapporten. Der har ikke været nødvendig kommunikation mellem disse forskellige bosteder. Så det er en del af de rutiner, der skal til for at kunne lette arbejdet. Malene Ingemann, Bettina Larak. Ja, jeg vil bare lige påpege over for Frederik, at det ikke er folk, der er tabt bag en vogn. Det er alle samfundsgrupper, der kan stå med ondt i sjælen. Og der skal vi altså passe på, at vi ikke peger fingre. Det er noget, vi alle sammen på et tidspunkt i livet kan have behov for. Man kan se et brækket ben. Det psykiske er meget svært at se, men det er godt, der er kommet så meget fokus på det. Og det håber jeg, at vi sammen kan få løftet, for der skal gøres noget meget drastisk, Rønner. Og så vil jeg gerne lige sige, hvis jeg kort kan få lov til at sige, at vi bliver også nødt til at gå ind og kigge på, hvad ligger der til grund. Vi skal have vendt. Det er noget, der går i generation efter generation, og vi skal ind og have ændret den mentalitet, vi har i samfundet. Vi skal ind og have fokus på at benytte den kulturelle baggrund, vi har meget, meget mere, så vi føler os som stærke mennesker fundamentalt. Og alt det her kan jeg jo godt forstå. Jeg kan også godt forstå, når folk de påpeger, at måske kan det være forældrenes ansvar eller andres ansvar, men kommunalpolitikerne har jo også et ansvar for, at de ting, som I jo rent faktisk har styringen over, at det fungerer, og det har ikke fungeret jo. De her mennesker, de har ikke fået den hjælp. Der har ikke været styr på dokumentation. Der har generelt så virker det, som om det har sejlet, når man læser den her tilsynsrapport. Hvad vil I gøre for at sikre, at det ikke bliver tilfældet fremadrettet? Siut K. Heilmann Atassut. Inden for social lægger mærke til, vi skal have flere ansatte inden for sociale rådgivere.
Det skal ikke være inde i kontoret hele tiden. Det skal også ud, mens det er tid, og snakke med og rådgive familien, inden de sker alvorlige ting og sager. Jeg har som politimand lavet rapport til socialvæsenet. Hvad gør man? Kommunen overtager. Problemerne bliver bare større og større siden mange år indtil nu. Det er en stor problem. Det spiritus og euforiserende stoffer, det er et stort problem. Carl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Det er nødvendigt, at man har en plan for at formindske belastning af ansatte på arbejdsområdet. Man har slidt op de socialrådgivere, som arbejder med disse områder, fordi man har givet dem så mange sager, som de ikke kan overkomme. Og det er nødvendigt, at man tager det nye sociale styrelse på landsplan som en del af partner i løsningen af denne indsatsområde. Godt. Vi går videre til næste emne, som er folkeskolen. Mange vikartimer, få kurser til lærerne, og resultaterne halter. De er ikke forfærdelige, men der er god plads til forbedringer. Hvordan vil I gøre folkeskolen bedre? Marlene Ingemann, Bettina Alrak. Ja, Rønner. Folkeskolen er et meget interessant område, fordi det er der, hvor der virkelig bliver trukket tænder ud, hvis man kan sige det på den måde. Der er så vigtige tiltag forud, og Bettina Alrak i Rønner Kommune er meget, meget glad for, at vi har fået engelsk på skoleskemaet. Det er første hop, men det skal fordobles, fordi der skal læres mere. Børnene er meget, meget villige til at lære, og de er meget dygtige i de yngste klasser, så der skal lidt mere engelsk på skoleskemaet. Derudover så er det vigtigt, og kommunalbestyrelsens opgave at kigge på ledelsen, at de godt nok klædt på til at varetage de opgaver, der ligger i folkeskolen. Derudover så er det meget, meget vigtigt, at lærerne de underviser i linjefag. Vi skal have iværksætteri, pli og fremtid og økonomi på skoleskemaet for de ældste klasser. Det er vigtigt, at de bliver introduceret til erhvervslivet, så de er klar til at komme ud efter folkeskolen, enten på en videregående uddannelse, eller som... Godt. Det kommer vi også tilbage til. Tak for det. Carl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Vi skal ikke være blinde for, at der er nogle nye initiativer på Rønner Kommune fra skolerne, og det er dem, vi bør have øje på, blandt andet fra Mingertunga i Dorp og de nye skoler her. Men en del af det er, at især i bygdene så er skolerne ved at blive slidt op, og disse er ikke nogen god arbejdsmiljø, hverken for lærerne eller for eleverne. Så men vi kan jo se på den nye Mingertungup, at du har fjerde, at den er fin og ny, men den er faktisk blandt dem, der klarer sig aller værst i forhold til lærerfravær. Men der er stadigvæk nogle nye, gode alternative initiativer derfra. På disse områder, det kan man koordinere, men vi skal have adgang til, at ansatte skal have adgang til flere kurser, således at de kan specialisere i flere kurser og bedre forhold. Ja. Frederik Olsen, Siumut. Der er også mange lærere, der kæmper en bragkamp for, at børnene skal lære det, der skal læres på et pensum. Det vi også skal have, det vi skal se på den kommunale skoleforvaltningsorganisation. Den ledelsesformen og den engagement, som politikerne bør have, den bør styrkes, således at vi får et uddannelsesudvalg, der er engageret for at arbejde og for at forbedre folkeskolen. Det vi skal have også her, det er, at vi skal have øget ressourcer til folkeskolen. Det skal være et attraktivt arbejde i en folkeskole. Det er det ikke nu, fordi presset er så stort blandt folkeskolelærerne, at søgefraværet er relativt højt i forhold til andre fag. Hvordan vil du gøre det mere attraktivt? Det vi også skal åbne for, det er, at vi skal se på incitament til et belønningsform, eller en anden form for altså, vi skal se på
de resultater, som de skaber. Jeg synes også, vi skal se på, at hvilke belønningsformer vi kan give de lærere, der skaber gode resultater, således også, at vi kan tiltrække flere dygtige lærere til byen. Eller Men kommunen. er der nogen særlige? Hvad kunne incitamentet være? Altså det incitament kunne være, at de kan tage en hvilken som helst uddannelse, eller et efteruddannelse, eller et kursus, således også det er med til at udvikle sig selv til gavn for... Bedre kursusmuligheder? Ja. Sjøt K. Heilmann, er det sut? Tak. Vi har som folkevalgte pligt til, at vi skal skabe de bedste forhold i folkeskolen for børn, der starter i skolen, og sikre dem gode lærere og under deres folkeskoleophold. Høje niveau, kvaliteten af lærere, også fagligt klædt, det skal man også sikre. Og vi skal sikre også 11. klasse igen, fordi 11. klasse, det skal genindføres, fordi når man kommer til GU og højere uddannelser, vi sagter bagud, det skal vi ændre. Ja, men det forstår jeg godt, men hvordan vil du sikre, at folkeskolen er bedre? Fordi jeg går ud fra, at vi alle sammen ønsker, at folkeskolen var bedre, men hvordan tænker du kan være med til at sikre en bedre folkeskole i Regatta Kommunia? Regatta Kommunia, altså vi skal være enige i hvor Regatta Kommunia, kommunalbestyrelsesmedlemmerne er enige, at vi skal have det bedste elever, bedste lærere, vi skal sikre, og vi skal alle de der positive og så negative problemer, vi skal sikre dem og så Men det har vi ikke lige nu. Lige nu ligger det sådan lige et sted omkring middel på de fleste fag, nogle steder lidt under. Jamen, hvordan tænker du, at man kan få de her elever til at klare sig endnu bedre? Jeg har sagt, folkeskolen, det skal glæde mere, og vi skal have bedre uddannelser inden for folkeskolen, og efter klassen, det skal komme ind igen. Ja. Malene Ingemann, Bettina Larak. Ja, Rønner. Lærerne, de skal undervise og ikke opdrage, og det er det, vi skal sikre, at lærerne, de også står med i dagligdagen. Det kan vi kun sikre via god ledelse. Så vi skal løfte det ansvar, som vi er pålagt. Det er kommunalbestyrelsens ansvar, og derfor er det vigtigt, at man vælger kommunalbestyrelsesmedlemmer ind, der har visioner for folkeskolen, hvis man har tænkt sig at løfte den. Det skal ikke bare være en enig kommunalbestyrelse. Vi skal simpelthen have arbejdstøjet på, og jeg synes, det er ærgerligt, at den ledelse, der har siddet der i så mange år, de ikke har fået løftet opgaven, for vi har set, det er en meget, meget... Hvis man går historisk tilbage, så er det meget, meget lang tid, at folkeskolen ikke har været godt nok. Nu har du jo også, jeg ved godt, du kun har siddet som et mandat, men du har jo selv siddet der også i de senere år. Ja. Og hvorfor har du ikke været med til at råbe op i forhold til, at der for eksempel hvert år skal afleveres de her skolekvalitetsrapporter, men halvdelen af skolerne gør det ikke? Jeg læser de rapporter meget indgående, og jeg synes, de er meget, meget interessant læsning. Og jeg gør meget for folkeskoleområdet. Jeg har forsøgt at få psykoterapeuter ind i folkeskolen, og jeg har råbt op om dårlig ledelse. Så vi skal simpelthen gøre noget, og jeg har gjort mit til det i hvert fald. Så langt, så godt. Godt. Karl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Jeg tror, der skal være mulighed både fra Uddannelsesudvalget, Kulturinstituttet og lærerne, der er alternative løsningsmetoder i skoleforløb, og dem skal man afprøve til forskellige formål. For eksempel dialog mellem forældre og børn, og mellem børn og skole. Ja, godt. Resultaterne er udmærket, hvis vi kigger på Grønlands sprog, men det går noget dårligere med både dansk og engelsk, viser trintesten. Hvad vil I gøre for at forbedre de to andre sprogfag? Malene Ingemann, Bettina Larak. Det er et interesseområde, der brænder meget, fordi det er så vigtigt, at vi får udvidet det tiltag med at have engelsk fra 1. klasse. Det skal helt ned i børneinstitutionerne, hvor børnene skal via sjove lege lære at stifte bekendtskab med engelsk, og også dansk for den sags skyld. Man kan ikke stimulere et barn nok i sproghenseende, og det skal vi blive meget
bedre til, men vi er en forgangskommune, så det kan vi kun være stolte af. Ja, du talte jo selv om det her med, det er vigtigt, at de underviser i linjefag, men lige nu er der jo for eksempel ikke så forfærdeligt mange lærere, der har linjefag i engelsk eller dansk. Hvad kan I gøre ved det? Der er i hvert fald en i kommunen, så meget ved jeg, og måske kunne man effektivisere den, så den gik ind og tog måske et par skoler i stedet for, men jeg er selvfølgelig, vi skal have tiltrukket flere undervisere, hvis det er en mangelvare. Vi skal sikre, at vores egen ungdom i Ridderkommune Kommune, de tager de linjefag på læreruddannelsen, som vi har et behov for i Ridderkommune Kommune. Ja. Frederik Olsen, Siumut. Vi skal ikke være bange for at tiltrække lærere udefra. Jeg synes, vi skal gøre i hvert fald en indsats for at tiltrække lærere fra eksempel Danmark eller Norge eller fra andre lande, således at vi kan få kvalifikationerne op, også med hensyn til linjefag og andre sprog. Det vi også skal gøre, det er også, vi skal se på, da jeg var ung, der tog vi ned til Danmark i et års tid eller kortere tid, for at vi kan få os den kompetence, at kunne lære et sprog dansk, som er meget stor forudsætning for, at vores børn kan videreuddanne sig. Det er meget godt, at vi har fået engelsk nu ind. Det er et supplement. Men vi skal videre. Det er ikke nok med, at vi kan grønlandsk perfekt. Men vi må erkende, at vi har måske været lidt for tilbageholdende at acceptere og anerkende det danske sprog som et læringssprog. Det skal vi tilbage til, fordi vi har brug for kompetencerne udefra. Ja, Sjurt K. Heilmann er der sut. Apropos dansk sprog, jeg er ikke så god i dag. Du kæmper flot, Sjurt. Nej, desværre. Men problemet den med dansk sprog, det er mere synligt inden for folkeskolen. Og det er, vi skal flere tiltrække lærere udefra. Og også engelsk undervisning, det skal også forstærkes. Når vi er på vej til selvstændighed, så skal vi også være med til alt, også hvad angår sprog. Det er meget vigtigt, og vi skal støtte de unge, der vil gerne rejse ud til verden. Vi i tidligere gamle kommunerne har givet tilskud til AFS uddannelse. Hvorfor gør vi ikke det mere? Jeg synes, vi skal åbne for de muligheder igen. Men Atassut og Siumut bakker i hvert fald op om tanken om, at man kan krydre de lokale lærere med nogen udefra, og eventuelt gøre mere for at give eleverne mulighed for udlandsophold. Carl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Hvad tænker du om den tanke med at krydre med udenlandske lærere og sende elever ud i verden? De universelle metode for sprogundervisning er, at man begynder hver skolegang med sit eget modersmål. Når man først har stabiliseret sit eget modersmål, så kan man lære alt. Det er derfor, at det er vigtigt, at man kortlægger de sproglige demografi, således at man kan se, hvilke områder, der har deres modersmål i grønlandsk eller dansk, således at man kan også i dialektområderne, således at de er i stand til at lære resten af. Og Ridderkommune Kommunes folkeskoleunge, de klarer sig faktisk ganske godt i Grønland, skal man også huske. Det er jo bestemt ikke det hele, der ikke går så godt. Men altså indsatsen, det kan man gøre både med at hente folk udefra, amerikanere om nødvendigt, og så de nye tekniske metoder, som er tilgængelige. Ja. Malene Ingemann, Bettina Larak, du får sidste kommentar til den her runde. Ja, Rønne. Jeg synes i hvert fald, det er meget, meget vigtigt, at vi sikrer, at det bliver attraktivt at bo i Ridderkommune Kommune. Ja. Vi skal have fat i ledelser for at sikre, at de gør det, der skal til for at drive skolerne, så man ikke kommer ud for, at lærere de flygter fra kommunen på grund af visse skoler, som har dårlige resultater. Så det er meget, meget vigtigt, at vi går ind og får lavet noget grundlæggende fra kommunalbestyrelsens side, fordi
skoleområdet, det er kommunalbestyrelsen. Og det er jo ikke kun folkeskolelærer, der flygter. Det er jo mange forskellige, hvis deres børn de ikke er tilfredse, eller de ikke er tilfredse med den skole, deres børn de kommer i. Det er lige præcis rigtigt, så det er derfor, at det er meget, Hvad meget siger du vigtigt til tanken om, at man kunne hente nogle lærere som et krydderi udefra, der kunne styrke engelsk og dansk undervisning for eksempel? Det er meget vigtigt, at vi specielt på på engelsk område får styrket det, fordi det er et internationalt sprog. Bygderne har brug for engelsk i turismearbejdet, og der er ikke ret mange, der har brug for dansk som turismemedarbejdere eller iværksættere. Så derfor Hvad skal tænker det du til styrkes. det, Frederik Olsen han peger på med, at dansk er indgangen til uddannelse, også her i landet, og til fri uddannelse, hvor det jo koster en masse penge, hvis du skal gøre det andre steder? Ja, altså der er mange uddannelsesmuligheder, og der er også mange uddannelser i Danmark, som foregår på engelsk. Så flest sprog overhovedet muligt. Ja. Vi skal i mange forskellige retninger alle sammen, og det er det, vi skal have justeret. Der var så fælles opbakning til det i hvert fald. Det er glimrende. Vi går videre til sidste punkt, som bliver en hurtig runde. Der er stridigheder, der stadig hænger ved her i Reykjavik efter sammenlægningen. Det er til Simiut mod Maniitsoq og omvendt. Hvad vil I gøre for at samle kommunen og være hele Reykjavík kommunalbestyrelse? Sigurd K. Heilmann, at der er lidt bykamp af og til mellem Maniitsoq og Sisimiut. Der er hurtig replik. Sigurd K. Heilmann, hvad vil du gøre? Jeg glemmer aldrig, da jeg kom fra Inatsisartuts møde til Maniitsoq, der er en, der siger til mig, velkommen til bygden. Jeg kom til min by. Sådan skal man ikke sige det til os. Når man skal være i Reykjavik Kommune, så skal vi samarbejde med hinanden. Og vi har masser af muligheder at samarbejde. Og der skulle vi meget gerne tæt samarbejde med borgerne i Sisimiut og i Maniitsoq sammen med vores alle bygderborgerne. Ja. Vi har masser af muligheder, som vi kan samarbejde. Frederik Olsen, Siumut, hvordan vil du sikre, at der bliver lidt bedre stemning af jer til mellem Sisimiut og Maniitsoq? Vi har altid været konkurrencemennesker mellem sportsligt med hensyn til Maniitsoq og Sisimiut. Det er også godt. Men det vi har brug for, det er, at vi er kommet i dialog med hinanden. Det vi har brug for, det er en fælles platform, en medieplatform, måske en lokalradio, eller en avis, eller en elektronisk avis, således at vi er med, at vi har et fællesskab om noget. Noget kultur- og medieorganisation, der kunne forbinde. Også, at vi har kulturelle og sportslige begivenheder, og hvor vi... Gør I nok for at tale pænt til hinanden, også i medierne? Det kan vi sagtens gøre. Kan I sagtens gøre bedre af det, jeg hører? Ja. Ja, godt. Malene Ingemann, Partinalrak. Ja, Rønner. Vi skal have harmoniseret vores kommune i hvert fald, og vi skal sikre, at vi ikke har magtkampe byerne imellem. Vi skal ville hinanden, og vi skal sikre, at hver bosted i denne her kommune, de gør det, de er gode til. Og det skal vi støtte op om alle, og vi skal støtte op om det, de andre gerne vil, uden at kun tænke på vores egen by. Det er det allervigtigste for at opnå harmoni. Og så skal vi ikke stemme mod noget, man meget gerne vil i Maniitsoq. Det skal man ikke stemme mod fra Sisimiut. Man skal støtte op om folks initiativer, så føler de sig ligeværdige. Og det er det, vi skal gøre fremadrettet for at få ændret på den stridighed, som du siger, der er. Ja. Rønner. Carl Christian Olsen, Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit går vel på at deltagelse i beslutningsprocesserne, således at Maniitsoq-området og alle bygderne og byerne, de kommunikerer med hinanden omkring beslutningsprocesser, og samtidig at man har lokale råd, som er i stand til at fremføre nogle holdninger fra deres område til resten af fællesskabet. Ja. Men der er lagt op til, at der skal være lidt bedre kommunikation, måske nogle kulturinstitutioner, der kan hjælpe med at komme hele vejen rundt. Det bliver sidste ord for den her krydsild i Sisimiut. Vi er tilbage med mere debat fra Qaqortoq på tirsdag, hvis ellers vejret de tillader, vi kommer derned af. På gensyn.